Jeg er i Fælledparken. Det er 1. maj. Efter en lang demonstration igennem byen og deltagelse i morgenmøder, fører vi nu lidt EU-valgkamp herude i Fælledparken og snakker med folk. Jeg har talt med forskellige her i Fælledparken for at høre, hvad de egentlig synes om det der med Europa, og lad nu folk selv få lov til at sige, hvad de mener. Follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. Jamen, jeg hedder Rasmus, og jeg er 26 år og er socialrådgiver. Okay. Og det, der var tanken, var sådan set, at du skulle sige lidt om, hvordan opfatter du det der med EU og dig selv som europæer og dansker, og hvordan har du det egentlig med det? Jamen, jeg går ikke så meget op i, sådan, hvor man lige kommer fra i verden. Jeg kan godt lide tanken med EU med, at det grundlæggende med, at det samler folk sådan på tværs af grænser. Men der er også nogle faldgrupper afgjort med, at det hurtigt bliver meget topstyret, som jeg oplever det. Men jeg synes, selve tanken bag det at samle mange lande i et fællesskab, det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé. Har du besluttet dig for, at du skal hen og stemme? Eller, ja, det skal jeg nok. Det skal du, ja. Jeg er ikke nået så langt i overvejelse omkring, hvem det lige bliver. Nej, men det er jo næste runde. Ja, det er jo det. Ja. Men jo, stemme, det skal jeg. Ja. Afgjort. Men hvordan ser du Europa fremover? Hvordan skal det indrettes? Hvad skal der være med? Hvad skal ikke med? Jeg tænker ikke kun lande, men også altså, nu er jeg jo, indholdsmæssigt og sådan noget. Nu er jeg som sagt socialrådgiver, og jeg er meget sådan, har meget fokus på det sociale. Og der synes jeg, at den velfærdsmodel, vi har i Danmark, sådan grundlæggende er rigtig god. Der er i hvert fald et godt fundament der, som jeg synes mere, at de andre lande burde efterligne, end som det måske nogle gange går den anden vej. Med at der bliver mere privatisering og mere liberalisering. Der synes jeg måske, at der er flere, der burde kigge på den model, vi har i Danmark, også på arbejdsmarkedet. Har du været rundt og sådan se de andres modeller? Har der været andre lande og se, hvordan de har indrettet sig socialt? Og nu er du studerende. Det kunne godt være, at du har haft lejlighed til at komme rundt. Nej, jeg har ikke sådan for alvor været rundt. Altså, jeg har studeret og været lidt studenterpolitisk aktiv også, og se, hvordan uddannelsessystemet det er også noget, man burde have stor fokus på. Hvor der også er meget med brugerbetaling mange steder. I det hele taget, det virker som om, at det er lidt af det, der er det styrende. Hvor man, i mine øjne, i hvert fald min optik, burde kigge mere på at man betaler til velfærden, og så er det lige for alle. Så det ikke er pengepunkten, det kommer an på. Men du har tillid til, at det kan godt laves om? Altså, det kan godt være, det tror jeg på. Men det kan godt laves om. Jeg synes, som sagt, grundlæggende fundamentet, tanken bag EU, kan jeg rigtig godt lide. Men det er jo selvfølgelig kommer meget an på, hvilken fløj, eller hvad man siger, hvilke partier, der er stærkest præsenteret i EU. Tror du har en anden tilgang som ung i forhold til andre aldersgrupper? Altså, jeg har sagt, du er næsten født ind i det, ikke? Jo, det er jeg jo. Ja. Det kan da godt være, at man kan forestille sig, at folk i ældre aldersgrupper tænker, hvad er det her for noget? Det er stadig meget nyt og moderne, og vi havde det jo godt før. Men jeg synes egentlig, også efter sådan at have reflekteret lidt over det, at det lader til at være en rigtig god måde at samarbejde på, lige præcis på tværs af grænser.